Vi er nu ankommet i Københavnstrup. Yes. Vi er meget spændt. Vi skal mødes med vores ven fra militær, københavneren, som vi kalder ham. Vi synes, det er noget lort. Hager det. Jamen, jeg er også meget skeptisk med, at skulle være, men altså... Vi dokumenterer det. Vi dokumenterer, hvor forfærdeligt det er herovre på Djævleøen, som vi også kalder det. Jo. Der står det. Har du set det, Lars? Der står dernede. Velkommen til. Altså, er filmskolen på besøg? Det er jo ligesom God Aften Danmark. Det er det da også. Hvordan har din dag været? Men jeg elsker God Aften Danmark. Ser det hver dag. Kom så, Lars. Parken mod Portugal, det nærmer sig for alvor, og de danske profiler de satser stærkt på, at nationalarenaen kan give det danske hold den fordel, der skal til for at hive EM-pladsen i hus. Drenge, vi skal til at gå, altså. Vi kan ikke sidde her hele aften, vi skal ud og opleve noget. Så ud på strøget. Er du med på den, Lars? Jo, jeg skal sådan set bare lige på lokum, så derude, altså. Så er du klar, dreng? Ja. Er du med, Lars? Den her touchskærm og det hele, ikke? Det er ikke noget, du er vant til. Nej. 24 kroner. Hold da kæft. Har du set det, Lars? 24 kroner. Hvad kæft, hva'? Du må ikke fare vildt vel, dreng. Du skal den her vej. Det er den her vej. Sådan en der. Var det ikke noget, var, Lars? Skal du ikke sådan en på? Det tror jeg, der vil klæde ham. Se hvor smart han er, han står og sender sms-beskeder. Mens han går. Sat mig smart med den der timer der. Sådan noget show om. Jeg tror, det er let for udenlandsk for mit vedkommende. Så. Hvordan vil du sammenligne det her med mors kødgryder? Det er klart for klart. Så det er jo landskamp, at det skal jo være rigtig fuldt, ikke? Så må lige komme ud og opleve lidt. Skål, København! Jamen skål! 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 Skål, København! København er faktisk dejlig. Det er min ven Jette. Yeah. Han er landsholdsfan. Det er også. Undskyld mig, ved du hvor mine venner er? Hvad siger du? Ved du hvor mine venner er? Dem der lige sad, vi sad og drak. Ja, jeg tror de sagde et eller andet med, at de skulle på, Christiania eller sådan noget. Okay, det lyder okay, ja. Vi har ikke langt til, så må vi hellere blive.